I'm leaving today. I wanna be a part of it. New York, New York. These vagabonds' shoes are longing to stray right to the very heart of it. New York, New York. I wanna wait. Er du fuld? Nej. Har du drukket? Ja, en lille smule. Hvor med? Jamen, meget vel. Hvad er det? Så du mener, at startet godt, at du kan køre bilen? Ja, sagtens køre. Okay, bare kør. Din tulpejævel! Sådan Erik, hjælp mig lige tegnet. Men var det godt måtte drikke i aften? Det var dig, Alvin, og så måtte jeg også godt drikke lidt. Nemlig. Og hvem var det så, der skulle køre bilen, der vi ikke måtte drikke i aften? Og Patrick. Altså, det skyder jo på os! Just det, for fanden! Men hvad helvede er meningen med at dø i trafikken? Det var dumt! Jeg har læst, at i 25% af alle dødsulykker, der er der alkohol involveret. 25%? Ja. Er det så mere? Mamma mia. Patrick, er du okay? Ja. Få se, kom. Din dumme jævla idiot! Idiot! Ikke så!